salt air and the rust on your door. I never needed anything more, or whispers of are you sure. Never have I ever before, but I can see us lost in the memory. August slipped away into a moment in time, 'cause it was never mine. And I can see us twisted in bedsheets. August slipped away like a bottle of wine, 'cause you were never mine. You're back beneath the sun, wishing I could write my name on it. Will you call when you're back at school? I remember thinking I had you, but I can see. Hej og velkommen her i min stue, og velkommen til mit strikkeunivers. Nogle af mine videoer, de handler jo mest om strik. Det kommer de til i dag, og nogle af mine videoer handler rigtig meget om mine drømme og eventyr og rejser og livet osv. Det er lidt med forskel, men det skal jeg nok skrive i mine overskrifter. Dagens episode, denne her episode, den handler om min restevest, som jeg også kalder for scrapvest, og det er fordi, jeg roder rundt i det der med engelsk og dansk. Ja, om det bare skal hedde et navn eller hvad, det er ikke så skarpt endnu. Men i hvert fald, scrap, det er jo rester, og det er denne her. Og så har jeg taget denne her med, og også scrappy cardi, fordi de hænger faktisk lidt sammen. Der er lidt samme principper i forhold til, hvordan de er strikket. Så det er det, episoden kommer til at handle rigtig meget om. Jeg kommer til at fortælle om, hvor jeg har inspiration fra, garnet, garnalternativer, lidt strikketeknik osv. Og når jeg snakker om garnet, så kommer jeg automatisk lidt ind på noget af mit rejseri. Og jeg vil bare lave en kort intro, så I ved, hvis du ikke har set med før og ikke kender mig, hvem jeg er. Fordi der bliver nu det her en af de første videoer, så, men der kommer en episode, hvor jeg fortæller en hel masse om mig selv og alt det, jeg har gang i, hele mit eventyr. Ja. Jeg hedder Trine, og jeg er strikkedesigner, jeg er foredragsholder, jeg er forfatter, jeg er coach, jeg er eventyr, jeg er professionel vanebryder, er der nogen, der siger, og så er jeg mor og lærer og alt muligt andet. Jeg har gjort denne her bog, det kan jeg godt lige sige, Jorden rundt ved min strikkepinde. Det er ligesom drømmeprojektet, det var ligesom det, der startede det hele op, og jorden rundt med min strikkepinde ligger jo ligesom op til flere rejser, og det agter jeg at gøre. Sidste forår var jeg i Irland i 6 uger og arbejder på en bog lige pt. Om det, men det vil jeg ikke komme ind på i dag. Jeg sætter den i Ja, så det var sådan, det var meget kort om mig, men det er heller ikke helt det, det skal handle om, og ellers så kommer jeg nok ind på det undervejs. Jeg vil snakke om den her restevest, som jeg tænker, at nu er den her inde i, jeg skal lige finde det her billede, det er nok bedre, så det ikke reflekterer. Det her billede, tænker jeg, der er mange, der har set, og det var simpelthen den oprindelige restevest, den ligger lige her. Den har jeg redigeret lidt i siden, fordi der har været noget strikketeknisk, som jeg har lavet om, og sådan tror jeg, det er, når man, eller man, i hvert fald når jeg er designer, så bliver jeg hele tiden klogere undervejs, men jeg går ikke og venter på, at jeg bliver klog nok. Jeg kaster det ud i verden, og så må jeg rette det sådan efterhånden, som jeg får prøvet mere og mere af. Så derfor, siden jeg lavede denne her, der har jeg lavet noget om nede ved ribben. Men det er egentlig lige meget. Den virker. Opskriften virker. Jeg lavede det her design i foråret 21, hvor vi stadigvæk var ramt rigtig meget af corona, og hvor skønne Lærke Bakker, hun satte gang, ja, jeg ved ikke, om hun gjorde det lige der, hun gjorde det i hvert fald under corona, satte gang i de der
det ved jeg ikke, jeg opdagede det ikke før og senere, men det var noget knit together et eller andet inde på Instagram, og hun binder en hel masse knuder, og hun bruger en hel masse rest og så videre. Men det bliver jeg egentlig ret inspireret af. Og faktisk synes jeg, det har været ret sjovt, fordi hun er jo en ung model og en ung designer, og det er ikke fordi, jeg sådan på den måde har været designer hele mit liv, men jeg har faktisk haft strikkepinde i hånden siden, før jeg kom i skole. Det er en stor del af mit liv, eller det er det, der fylder allermest, og altid har fyldt, og jeg er uddannet håndarbejdslærer og sådan noget. Så det har været der altid. Så i 80'erne, da jeg var ung, der strikkede jeg dele med også rester, alle mulige sjove modeller, og jeg har tit tænk på, at jeg har lyst til. Jeg har faktisk bladret i alle mine gamle fotos, også i min fars. Han har kassevis med de der konvolutter med fotografier, og jeg har bladret i alle de her billeder og prøvet at finde billeder, hvor jeg har noget strik på. Jeg synes, det kunne være mega sjovt at lave sådan en 80'er bog. Så det kan være, at det kommer en dag. Det kan man ikke vide. Nå, men anyway, så det der med at strikke rester, det har jeg på flere måder. Det genkender jeg bare, at det kommer igen. Så det er inspireret af Lærke Bagger. Og så kan man sige, så er jeg også inspireret af garnet. Fordi det her garn og den her historie, kan jeg lige så godt få med det samme. Denne her vest er strikket faktisk af to tråde. Og det kommer jeg tilbage til. Men den ene tråd, det er jo sådan noget mohair. Noget tyk mohair. Jeg kan tage den her. Bundfarven i denne her, det er den, der hedder oatmeal. Jeg har kun en rest tilbage. Men det kommer fra New Zealand, og det hedder, kan man det? Touch Yarns. The Beautiful Yarn Company. Det har jeg fundet på min første rejse, da jeg rejste til New Zealand i 2018 på min første strikkerejse, hvor jeg virkelig kastede mig ud i min vildeste drømme. Der tog jeg et gigaspring. Og det vil jeg fortælle rigtig meget mere om i en anden episode, fordi jeg skylder den rejse og det eventyr mange episoder, fordi det var fuldstændig fantastisk. Men der havde jeg lavet noget research, og jeg kørte rundt alene på Sydøen på New Zealand, og fandt garn og købte garn og strikkede osv. Og en af stederne, jeg havde glædet mig til at se, det var i Clyde, som ligger ret langt nede syd på Sydøen på New Zealand, meget langt væk fra Danmark. Og der fandt jeg den her butik, Touch Yarns, som var fuldstændig fantastisk. Og de har jo masser af garn, også andre kvaliteter. Men lige præcis det her mohair, det faldt jeg for at blive sindssygt forelsket. Dengang, der lå det i bunter, sådan der. Jeg har lidt tilbage, altså ikke fra dengang noget, jeg har købt. Men nu laver de dem så i de her nøgler. Der er 100 gram i hver, og der er 210 meter. Og det har jeg jo faktisk importeret også, fordi jeg holder foredrag om de der rejser, så har jeg haft importeret det og taget det med ud, når jeg holder foredrag og solgt det her gang. I øjeblikket har jeg kun meget lidt tilbage det, der er her. Ej, jeg har en lille smule, men kun nogle få farver. Og det er fordi, at coronakrig, jeg ved ikke, hvad det er, der skyldes det, men det er mega dyrt at få det sendt herop. Og lige som min situation er i øjeblikket, så har jeg ikke råd til at have et garnlager liggende, som jeg har jo ikke sådan, jo jeg har en webshop, hvor jeg sælger mine opskrifter, men ja, så skal jeg have det ind. Det kunne selvfølgelig også. Nå. Men det er i hvert fald ikke, jeg har ikke bestilt noget længe. Jeg vil ikke afvise, at jeg bestiller noget hjem igen, fordi jeg elsker det garn. Og hvad er det med det garn, der er så skønt? Det er alt. For det første, så er jeg rigtig god med at strikke på tykke pinde. Og det er ja, det er fordi, jeg synes, der er nogle skønne designs, eller der er noget med det, det er jeg bare god med. Men jeg tror også, det har noget at gøre med, at jeg har været ude at rejse, og når jeg rejser og strikker, så kan jeg ligesom ikke nå at strikke et design, hvis jeg sidder på pin 3 og en lille tynd uldtråd, så skal jeg være afsted i rigtig lang tid. Så godt lige, det går lidt stærkt, og jeg er også sådan lidt med nogle ting i hvert fald, lidt en utålmodig sjæl, så bobler det over ind i mit hoved, og så skal jeg bare have det lavet nu. Og denne her, som er 70% kit mohair, skal jeg lige være helt sikker, yes, 70% kit mohair, og så er det 20% merino uld og 10% wool binder. Og lige for at lige tage den der wool binder,
sådan som jeg forstår det, når jeg spørger til firmaet, hvordan, og så foregår det jo på engelsk, så er det ligesom kernen. Det er den, der binder det hele sammen, ulden og mohæren. Og jeg kender flere kvaliteter, som også har den her tykkelse, fordi jeg har let og let for at finde noget alternativ. Men der er det ligesom en nylontråd, der er inde i midten, eller noget kunst, hvor det her, det er ren natur. Og det kan jeg godt lide, når garnet er ren natur. Og så dengang jeg rejste dernede og fandt byen og firmaet og butikken, der havde de bare mange farver. Smukke, smukke farver. Både hele farvet, altså solid, eller, ja, og så dem her, der var, ja, I ved ligesom alt det håndfarvede garn, der er så populær, det havde de også i forskellige afskygninger. Det var mega smukt. Så jeg gakkede ud og købte virkelig meget garn, og som jeg så kunne lege med og designe ud fra på min tur. Der kom med en Clyde sweater, det er faktisk den, der er på forsiden af min bog, men den kommer der en anden episode omkring. Ja. Så, men det garn har jeg bare lavet flere design af, og det forår, hvor jeg gik der, og det var, jeg arbejdede hjemmefra, og jeg havde på det tidspunkt almindeligt job også, men jeg underviste hjemmefra, altså online på grund af corona, så havde jeg også noget mere tid til at strikke. Og så opstod denne her restevest. Ja. Yeah. Den er strikket, den er faktisk strikket i dobbelt tråd. I kan ligesom fornemme, at der er sådan noget nister. Ej, jeg har fået lavet den her sådan filmisk. Jeg håber, I kan se det. Ja. Og det er faktisk fordi, at når jeg så vælger bundfarven, altså her, der er det den der råhvide, som de kalder for oatmeal, så tilføjer jeg en tråd fra Camarose. Det kan være alt muligt andet, strømpegarn og altså, ja, sådan en tynd en. Men Camarose, hun er her. Hun har lavet den her økologiske sommeruld, som jeg er ret vild med, og det er den ikke så god til. Dyt, så er den god til det. Det er 70% merinould og 30% bomuld. Det er økologisk, og det er en mega dejlig kvalitet. Så jeg strikker faktisk en tråd af hver. Og jeg strikker ribben på pin 6,5. Og jeg strikker kroppen på pin 8. Ja, sådan, så det bliver sådan lidt luftigt og løst. Jeg ryger ret hurtigt op på nogle lidt tykke pinde. Og man kan sige, så kan det godt blive lidt lederløst, men det bliver også bare luftigt og lækkert. Og man kan sige, jeg har faktisk også lavet et eksempel med, som er grå i bunden. Denne her koksgrå charcoal til sådan her ud. Det er denne her. Og der har jeg så puttet en, eller ja, der er følgetråden en mørkegrå, også en sommerud fra Camarose. Og det betyder, at jeg vælger en følgetråd, der er samme farve som bundfarven, kan man sige, i mohæren. Fordi når jeg så strikker ribberne, så kan man faktisk ikke se følgetråden. Men når jeg strikker striberne, så bliver den ligesom nistret. Og det er jo fordi følgetråden, det ligesom laver det der farvespil. Ja. Så når jeg laver restevesten, så skifter jeg farverne i mohæren, men jeg sørger altid for at have nok. Det havde jeg ikke helt i den første her, men jeg sørger for ligesom at have nok til den nederste rib, og en lille smule ind imellem alt efter, hvad jeg lige har lyst til. Og så jeg kan lave en rullekrave. Den tager alligevel noget garn. Og så skal jeg også have nok til, at jeg kan samle op og lave ribberne i ærmekanterne her. Jeg kan godt lige prøve at tage, jeg tror lige, at den her bog. Denne her er lidt kort. Det var den første, jeg lavede, og den er lige så fin, men ja. Så, det kan man da godt se. Den er mega skøn. Nu kan man have den på her ud over en t-shirt. Men det er også tit, jeg har den på ud over en kobberjakke. Sådan lidt en forårsting. Sådan så, hvis kobberjakken er lidt for kold, så kan man lige tage sådan en ud over. Man kan også have den ud over en kjole, og man kan bruge det ud over alt muligt. Så altså, den har været ret populær, og det er jeg jo vild med. Og jeg har set efterhånden virkelig mange versioner. Der er virkelig mange, der har strikket dem i alle mulige farver, og der er en, der også har strikket den i den her lidt, den hedder kover, konjak-agtig. Den
skal lige se en gang. Ja. Nå, men den med en brun følgetråd, altså, de bliver mega flotte, så jeg har set mange versioner efterhånden. Så vil jeg sige noget om garn alternativ, fordi at det her garn, jeg skal også nok sige noget om garn forbrug og hvor meget man skal bruge, men jeg kunne lige sige noget om garn alternativ, fordi det her garn fra New Zealand, Touch Yarns, det kan man simpelthen ikke købe her i Danmark. Du kan slet ikke købe det i Europa, så du kan heller ikke finde en webshop i Tyskland eller et eller andet. Det kan man ikke få. Der var på et tidspunkt, der var en gammel butik i England, der solgte det, men det tror jeg heller ikke, hun gør mere. Så man kan ikke få det. Man kan kun købe det hos mig, og jeg har ikke så meget tilbage i øjeblikket. Ellers så kan man jo sende bud efter det fra New Zealand, og det kan man sagtens. Jeg har testet det på et tidspunkt, hvor jeg var kommet hjem fra New Zealand, og så bestilte jeg over nettet. Og det er jo ikke et problem. De er faktisk ret hurtige til at sende det, selvom at det er så langt væk fra. Det, man skal være opmærksom på, er, at hvis man køber for mere end, jeg ved ikke, om de laver om på de beløb, men for nogle år siden, der var det, jeg tror, det var 1150, altså 1150 kroner, inklusiv fragt, så kommer der 12 oveni, og så bliver det jo noget dyrere. Så man kan sige, det er selvfølgelig lidt dyrt at sende bud efter. Og derfor så har jeg jo også let efter, og de har heller ikke så mange farver mere, det skal jeg lige huske at sige. De havde jo et væld af fede farver, og der er simpelthen så mange, der har sagt, jeg vil lave den vest, men man kan ikke få den lyseblå mere, og man kan ikke få den pink mere. Altså der er flere farverne, de bliver ikke lavet. Så deres farvekort i den her kvalitet er meget mindre, end det var dengang jeg fandt garnet. Og hvorfor er det det? Jeg har fået at vide, at det blandt andet er på grund af corona, så gik det hele i stå, spinderier og farverier. Jeg ved det ikke, der kan være så mange grunde til det, men det er bare sådan, det er i hvert fald. Noget om garn alternativ. Så jeg har let efter noget herhjemme. Jeg har blandt andet fundet fra Cowgirl Blues. Det er Selected Yarns, der ligesom forhandler det. Cowgirl Blues, jeg ved sgu ikke, om man kan se den der. De laver både solid farver, altså sådan nogle ensfarvede, og så laver de nogle af alle de her meget spættede, og dem har jeg faktisk lavet den der Clyde sweater af, men det er jo i en anden episode, det er ikke det, jeg skal tale om nu. Men det er nøjagtigt samme tykkelse, men der er bare 9% nylon i, og jeg gætter på, at det ligesom er bindertråden inde i midten. Og det er ikke, selvom jeg er mest til 100% natur, så vil jeg sige, at den her kvalitet er faktisk ret skøn også. Og i nogle af mine veste, denne her blandt andet, den her altså til salg, den, der har jeg ligesom brugt nogle af de spættede fra Cowgirl Blues. Så det giver lige noget andet. Så Cowgirl Blues Fluffy Mohair har ligesom samme tykkelse, men farverne, der er også noget med, de er ret flotte, de er bare meget anderledes. Og den her Oatmeal, som Touch Yarns har lavet, som jeg har brugt til mange af, flere af dem sådan i bunden, den kan jeg simpelthen ikke, den kan jeg ikke opdrive. Og den er jo også blevet mørkere, det er sgu meget sjovt at se, det kan jeg se nu. Jeg ved, om I kan se det. Nej, jo. Den er i hvert fald mørkere, end den var i start. Nå, men så er jeg jo så heldig at have en fantastisk storsøster, og vi har det her garn passion sammen, og det har vi haft hele vores liv. Og lige pt, der bor jeg i samme lille bitte by, hvis man kan kalde den det, fordi det er fire gårde. Det hedder Siberup, og det ligger ved Skelskør. Og lige over på den anden side af gaden, der bor Lone. Og Lone har en gårdbutik, der hedder Frøken Sibes gårdbutik. Og den er bare et besøg værd. Hun har skønne, skønne kvaliteter. Det er en hyggelig butik. Den har åben tirsdag, altså lige pt. Den åben om tirsdagen fra 14 til 17 og om lørdagen fra 11 til 14. Men man kan altid skrive til hende. Hun er både på Facebook og på Instagram. Jeg skal nok linke til Lone. Og vi arbejder selvfølgelig sammen, fordi det er jo sjovt og smart og så videre. Og Lone har fået noget nyt mohair hjem, som kan bruges til de her opskrifter. Og det er det norske garn, der kommer fra, I don't know, hvordan man siger det. Rauma, I don't know. Tjuk mohair. Woohoo. Kan man det? Det må jeg altså undskylde, jeg har skulle fået trykket på noget, der hedder filmisk her. Det er faktisk ikke så smart. Det må jeg lade være med en anden gang. Nå.
Men ravmagarn har den, der hedder tjuk mohair. Og den er nøjagtig samme kvalitet. Eller samme tykkelse. Den har 88 mohair, 7% uld, så der er meget, der er lidt mere mohair i. Og så er der 5% polyamid, som måske er den der bindertråd. Den virker faktisk en lille smule tyndere. Ah, men det er den altså ikke. Den findes i alle de her skønne farver, der ligger i vindueskarmen. Der er lige en ting, fordi jeg har jo i alle mine veste, der laver jeg ligesom sådan en signatur, kan man sige, med den der hissigule nede i kanten. Jeg har lige lavet en vest, som også er til salg. Der har faktisk lavet to omgange hissigul, hvor i starten lavede jeg egentlig kun én, og det kan jeg egentlig godt lide. og det er denne her mega flotte solgule, som Touch Mohair har. Den er sindssygt smuk. Ja. Den kan man altså stadigvæk få. Og jeg er godt klar over, at hvis man køber Touch Mohair, de ligger ved 100 grams bundter. Så hvis man lige vil lave en enkelt stribe, så er det lidt voldsomt at købe et helt nøgle. Hvor at den tjukke mohair, hvis jeg må kalde den den, den ligger i 50 grams nøgler. Og den har nøjagtig samme løbelængde som 100 meter, faktisk lige lidt mindre. Ja, men, og der er også en gul, men I kan godt se, at den er helt anderledes. Men så kan man jo bare gøre noget andet. De har også, der er lige kommet nye farver hjem, der er den her mega flotte pink. Altså, jeg kan godt se, at lyset ikke er så godt her. Jeg ved godt, det er lidt unplugged det her. Lad os lige prøve en gang at se, om det gør noget. Ja, en lille smule. Nå, anyway, der findes rigtig mange gode farver i den her tjukke mohair. Og blandt andet, man kan sige, i Touch Mohair, de har sådan en flot jeansblå her. Den findes også lidt anderledes, men stadigvæk meget smuk blå farve. Og så er der den lyseblå, som man ikke kan få i Touch Mohair. Men det kan man i den fra Rauma. Den er perfekt. Så der findes altså nogle ret skønne farver fra Rauma, sådan så man dybest set kan lave vesten, så den ligner denne her. Skal vi se, der er i hvert fald sådan en, og der er en pink. Altså, det kan man simpelthen. I kan godt se, der er sådan nogle farver, der ligesom ligner her. Hut, den anden vej. Og der er rigtig mange, når jeg har været ude og holde foredrag, og jeg ellers, når de besøger Lones butik og så videre, så vil de strikke lige præcis den her, der er på billedet. Og det forstår jeg også godt. Men farverne findes jo ikke, og det er jo en restevest. Så det ligger også op til, at man kan bruge sine rester. Herhjemme, der er det jo ofte den der lidt tynde mohair, vi kender fra Tilia og... jeg kan ikke huske hvem, de laver den jo alle sammen, gepard og isager og så videre, som også er mohair, men også silke, og det er jo en tynd, tynd tråd. Og ligesom at Petit Net har i hvert fald lavet flere opskrifter, hvor man ligesom har flere tråde, sådan, så hvis man nu har rester liggende af denne her silke mohair, der er så tynd, så kan man sagtens bruge dem her. Så tager man sgu bare tre tråde af den, og så en følgetråd af den farve, man nu har med hele vejen. Så det kan man godt, og det er jo det, det ligesom ligger op til. Ja, så er der noget med garnforbrug. Hvis jeg bruger den økologiske sommeruld, så bruger jeg tre nøgler af den til en opskrift. Tre nøgler af den følgetråd, og det skal jo være en ensfarvet, eller, altså den samme, der går med hele vejen igennem, og så skifter man farve på mohairen. Man kan også, og 3, det er 150 gram, og der er 230 meter på økologisk sommeruld. Så en tynd følgetråd, der skal man bruge de der tre nøgler af 50 gram. Så er det straks værre at sige, hvor meget mohair man skal bruge. Hvis man tager det fra ny, så har jeg brugt, tror jeg, halvandet, bund, altså halvandet, det vil sige også 150 gram af bundfarven. Hvordan kan det passe? 210, 3 nøgler. Nå ja, selvfølgelig.
Men så har jeg brugt halvandet bund for at have nok til, at jeg kan få ribberne ens. Jeg vil gerne have, at ribberne i ærmerne og forneden af halsen ligesom er ens. Og så vil jeg også gerne have, at jeg kan strikke nogle få striber eller nogle omgange med bundfarven ind i vesten. For ligesom, det giver noget ro på en eller anden måde. Det samler det. Så halvandet bund, altså 150 gram af, hvad hedder det, af bundfarven. Det vil sige, at hvis man bruger tjuk mohair, så er det 3 nøgler. Måske 4, fordi ellers så kan man blive sådan lidt, altså det er godt at have noget at lege med. Og så er der jo striberne, hvor man kan sige, til min oprindelige vest, der havde jeg 1, 2, 3, 4, 5, der har jeg haft 6 farver eller sådan noget. Det er jo fordi, jeg har brugt rester. Så man kan jo købe, lad os sige, 4 forskellige farver i den her, altså 4 nøgler af 50 gram, og så kunne man gå hjem i gemmerne og se, om man har noget silkemohair at bruge. Denne her, der kan I godt se, der har jeg virkelig brugt rester, men det er jo også fordi, jeg har meget liggende af alt det her mohair. Så der er det også blevet nogle enkelte omgang, og nogle gange 2, og nogle gange, ja, det er sådan helt. Og jeg gør ofte det, at når jeg strikker så meget rester, Så strikker jeg ikke nødvendigvis en hel omgang. Så strikker jeg derudaf, og så når jeg har, lad os sige, 15 cm tilbage af garnet, så tager jeg det næste, og så lægger jeg bare dobbelt. Jeg sidder altså ikke og splicer og alt muligt. Der er jeg igen sådan lidt utålmodig. Der er ikke så, ja. Jeg lægger dem bare dobbelt, og det filter også sammen, fordi det er sådan noget mohair. Så strikker jeg de næste, hvor meget jeg nu kan få, 3-4 masker med dobbelttråd, og så derudaf, så kan jeg strikke videre med den næste. Sådan, det fungerer lige så fint. Og når man så kommer rundt til det sted, så er det selvfølgelig nogle lidt tykke masker, men det betyder overhovedet ikke noget i sådan en chunky vest her. Det betyder ingenting. Jo, så vil jeg også sige, at hvis jeg laver de brede striber og har rester, nu har jeg en stor rest her, jeg havde sådan en lidt mindre, men så plejer jeg faktisk, altså hvis man strikker ned i selve kroppen, så giver det jo ligesom sig selv, så strikker man jo rundt, og så bliver der jo lige meget for og bag. Men herfra, hvor man ligesom deler arbejdet, og så strikker hver ryg og forstik hver for sig, så prøver jeg sådan at tænke på kun lige at bruge halvdelen af den der rest, jeg har, sådan, så det kan blive nogenlunde ens også på den anden side. Selvom det kan også bare være sjovt, og det er forskelligt. Men det er bare, hvis man gerne vil have det, og har sådan brug for orden i sit hoved, så skal man i hvert fald tænke på det. Så vil jeg lige sige kort om opskriften, at det er en one size. Og, ja, og når jeg strikker den, så bliver den 130 cm i overvidden. Jeg måler lige heroppe under ærmegabet, kan man sige. Og ærmegabet er jo sådan stort, altså det er jo sådan et løs, så man også kan have en jakke på, tager den sgu lige på igen. Så herhen over er den 130 cm rundt. Jeg har strikket to, som jeg sagde, der er 200 til salg lige nu. Denne her. Den er jo lidt længere bag på en foran, det er altså ikke kun fordi, den lige hænger på en bøjle her. Og denne her, den er 58 cm bag på, det vil sige lidt kortere foran, så den er ikke så lang. Men sådan er vi jo også så forskellige. Og så har jeg lavet den her, som også er til salg. Den er 64 cm bagpå og lidt kortere foran. Og det kan man jo selv styre. Så skal I bare vide, at så skal I jo lave, hvis I gerne vil have den længere, end der står i opskriften, så skal I huske at gøre det. Altså tænk over det, inden I deler den. Så når jeg skriver, gør jeg lige til en gang. Jeg tror, jeg strikket til den er 32 cm midt bag. Undskyld. Og så deler jeg arbejdet. Ja, så deler jeg arbejdet. Hvis jeg så gerne vil have den længere end de der 58 cm bagved, så bliver jeg jo ved lidt længere tid, inden jeg deler arbejdet. Jeg strikker måske til den er 34 eller 36. Det skal man jo lige overveje. I hvert fald, hvor mange ekstra centimeter man vil have på. Og så skal man jo huske, at når man så strikker videre op, så når der i opskriften står, hvornår man skal lave halsudskæring, for eksempel når arbejdet måler. Det kan jeg sgu ikke se. Jo, der arbejder målt 60 cm midt bag.
Altså, for når man laver halsudskæringen på bagstykket. Hvis man så har strikket 4 cm længere, inden man delte, så skal du også strikke 4 cm længere der. Det er klart. Det kan godt være det logik. Men det, man kan godt glemme det, så derfor siger jeg det. Så det er det. Så er der så en anden mulighed. Hvor tiden den går. Nå. Fordi at jeg har også en vest, der er strikket lidt på en anden måde. Den er nemlig strikket med den samme farvemor her, hvor det er følgetråden, man skifter. Og det kan man, men jeg faktisk lige, inden jeg viser mere denne her vest, hvordan den er lavet, så kommer det så af denne her Scrappy Cardi. Den er lige her. Ja. Det kan være, jeg lige skal gøre sådan her. Jeg tror lige, jeg tager den ud af plastiklommen. Fordi så er der ikke genskind så meget. Den er her. En Scrappy Cardi. Som faktisk er lavet på nøjagtig samme måde. Den er også one size. Og det er bare sådan en stor, jeg har lavet meget lange ærmer. Jeg kan sgu lige sådan her. Jeg har lavet meget lange ærmer. Og det er fordi, jeg har nogle lange arme. Men altså, man kan jo enten bare lade være med at lave dem så lange, eller så kan man i hvert fald smøge ærmerne op. Der er ikke nogen lukning, der er ikke lavet til knapper eller noget. Det må man selv rode med, hvis man vil det, eller hvis man har sådan en nål. Kender I ikke sådan en? Pst, det kan godt være, det er lidt mormoragtigt, men det kan man jo også gøre. Men ellers er det bare en bred ribsen, så det er ligesom bare sådan en chunky hygge cardigan. Og den er lavet på samme måde som hvad hedder det, vesten, sådan, så den er strikket af faktisk lige præcis den her silver mohair fra New Zealand. Og så sammen med en tynd følgetråd. Men her har jeg brugt den der grå mohair hele vejen. Så til sådan en stor cardigan her, eller jakke, der har brugt 4 af dem her. Ja, så det er 4 gange 100 gram, ikke? Og så brugte den hele masse rester af strømpegarn. Jeg har faktisk både brugt nogle rester af sommerulden, og så har jeg brugt nogle rester af, hvis I kender, Hedgehog Fibers. Nu skal jeg lige se, hvor jeg proppede det hen her. Trine. Ja, bare fordi, så kan I se nogle bedre. Hvis I kender Hedgehog Fibers og Madeline Tosh og King Fiber osv., så laver de jo det her lækre sokjarn i de farver, der er hissi og changier og eller hvad man kalder det. Og de er mega gode til at bruge. Så hvis du strikker Westknit-sjaler og har nogle små dulutter liggende af alt det her, så er de geniale at bruge til at lave striber. Og der kører jeg bare derudad. Og så får du ligesom det her. Ja, og der skal jeg lige sige noget om teknik, men denne her har min søster lavet, hvor hun har brugt denne her, Chuck Mohair, i farve 30, den her, der er sådan lidt brun i det. Og selvom mit lys ikke er så godt, det beklager jeg altså virkelig, det må jeg gøre bedre til næste gang, men så kan I næsten fornemme, at farverne, der er både noget rød og noget blå osv., hun har brugt rigtig mange rester af det her sokjarn. Det giver en ret skøn virkning. Så hvis jeg har brugt, jeg ved sgu ikke, jeg tror hun har brugt 5 af dem her, gætter jeg på, 5 hele, så kan du få en vest. Det tror jeg. Og så ellers rester derudad. I cardiganen her, når jeg laver den, så er der jo, så igen, så har jeg brug for i mit hoved, at ribberne ligesom er rolige. Sådan, så i ribberne i denne her, der købte jeg simpelthen et nøgle regia strømpegarn, sådan noget helt almindeligt gråt regia med 100 gram i. Og så 4 af de her. Sådan, så når jeg lavede ribben forneden, skal jeg lige holde den oppe. Når jeg lavede ribben forneden, både på kroppen og på ærmerne, og når jeg lavede kraven og forkanterne, så består det af en tråd af strømpegarnen og en tråd af den grå mohair. Og så lavede striberne inden midt på kroppen. Og nu bliver det lidt tricky, nu er jeg sgu spændt på, om jeg kan vise jer det. Og det betyder, at
Når jeg har strikket ribben på pin 6,5 her, så skifter jeg for det første til pin 8, ligesom på vesten. Og jeg strikker også bare med pin 8 ud i forkantsribben. Det kan man sagtens. Det bliver den i virkeligheden ikke ret meget løsere af. Men det jeg gør for at få ribben til at blive den der grå, altså de to grå, jeg bruger jo mohairen, den strikker jo med hele vejen, når jeg strikker frem og tilbage der. Men jeg laver to nøgler, laver et ekstra nøgle af denne her, sådan så jeg har et nøgle hængende af den grå strømpegarn til den ene forkant, og et til den anden. Sådan så når jeg strikker, har strikket med en tråd, strømmegarn og en tråd grå mohair, så når jeg kommer hen til, hvor jeg gerne vil have striberne, så fortsætter mohairen, og så tager jeg ligesom en anden tråd, altså en med noget farveknald på her, og så strikker jeg videre med den som følgetråd. Og når jeg gør det, så laver jeg altså et lille twist bagpå, fordi det synes jeg bliver rigtig pænt. Selvom at når man strikker med den der mohairtråd hele vejen, den holder jo ligesom sammen på det. Men for at der ikke skal blive noget hul, eller der ikke skal ligge nogen tråde og dingle, så laver jeg det sådan her. I ser, at der ligesom går sådan nogle små streger her. Og det gør jeg ved, at jeg twister. Jeg prøver, om jeg kan vise jer det. Jeg har lavet en lille prøve her. Det gør jeg sådan, så selve følgetråden, altså den, der er... Jeg kalder stadigvæk, altså mohairen er hovedgarnet, eller hvad man skal sige, og så er det ligesom strømpegarnet, uanset om det er ensfarvet, eller hvad hedder det, uanset om det er den grå, eller om det er den farvede, så laver jeg den, kalder jeg den følgetråd. Og de to twister jeg, nu strikker jeg lige, jeg har lige lavet sådan en prøve med, men bare med en forkant, kan man sige, ikke? Og jeg har 13 masker i forkanten, og det har jeg, jeg strikker to ret, to rang. Men jeg har 13 masker, fordi de første tre masker ret, eller de første tre masker strikker jeg ret. Og man kan sige, hvorfor det? Det gør jeg, fordi når jeg på bagsiden, der tager jeg altid den første og den sidste maske rang løst af. Og det gør jeg, fordi så får man, synes jeg, en meget pænere kant. Ja. Nå, men når jeg så... kommer herhen til, nu skal jeg lige gøre det klar, så jeg kan vise jer det. Når jeg så kommer hen til og skal strikke glat, jeg tror godt, jeg kan vise det, ellers må I skulle lige zoome ind. Så har jeg jo den, jeg skal til at strikke med, det er den farvede tråd, den kunne jeg godt have valgt, den er lyseblå, jeg skulle have valgt en hissig gul eller sådan noget, så I kunne se den. Det er den, jeg skal til at bruge som følgetråd. Og herover der har jeg min mohair og min strømpegarn. Så tager jeg altid den, jeg skal til at strikke med, altså den følgetråd, jeg skal til at strikke med, den tager jeg ind under den, jeg lige har strikket med. Så hvis jeg har dem her, den her skal jeg til at strikke med, så tager jeg den lige ind under den anden. Sådan her. Og så tager jeg min mohair med mig, og så strikker jeg. Når jeg så strikket bare lige to masker, så hiver jeg lige i den, jeg lige har strikket med. Fordi så strammer jeg det lige. Jeg skal ikke stramme for meget, men bare lige hive det til, så der ikke hænger sådan nogle store løkker. Og på den måde, så får man altså virkelig sådan en pæn kant. Kan man altså bedre se her. Jeg håber, det giver mening. Ja. Nå. Ja. Nu skal jeg lige... Det var det. Så tror jeg, vi er værd der. Jeg synes, jeg håber, at I er blevet inspireret til at strikke de her lækre mohair-banditter. Det er jo sådan lidt sådan nogle forårsjakker, og de er meget, meget anvendelige. Og det er jo simpelthen fuldstændig, det er faktisk altså fantastisk. Det er faktisk noget af det fede ved at være, altså jeg elsker at udvikle modellerne, jeg er den der kreativitet og sidde og rode med det, det er jo mega sjovt, men det bliver virkelig prikken over i'et, eller kronen på værket, eller hvad I nu vil kalde det, når jeg så får tilbagemeldinger om, for det første, at det virker, og at opskriften virker, men jo også, at,
at alle mulige deler deres billeder af de versioner, de har lavet, og at de synes, det er en yndlingsvest. Det er jeg ret vild med, faktisk. Så opskrifterne, dem kan I købe faktisk på Ravelry, og I kan også købe dem i min webshop. Så den ligger både på den her Scrappy Cardi og på restevesten. Og som sagt, de to, der hænger herovre, det er jo ikke ret tit, jeg strikker modeller til at sælge. Det er simpelthen kun, fordi jeg synes, det er mega sjovt at strikke de her resteveste. Og det hedder altså en scrap vest derinde. Det plejer meget, at jeg blander rundt i de der navne. Jeg bliver indimellem spurgt, om jeg strikker på bestilling, fordi der er nogen, der siger, åh, hvad, sådan en kunne jeg godt tænke mig, men jeg kan ikke strikke. Det er lige før, de bliver sådan helt, de siger det næsten anklagende, som om, hvad bilder du dig ind at lave sådan noget, der er fedt, og så kan jeg ikke engang købe det. Men sådan er det. Jeg er jo strikkedesigner, jeg skal ikke sidde og strikke den samme 47 gange. Og så alligevel, så strikker jeg jo restevest, men det er jo fordi, så kan jeg rode med nogle farver. Den her ligner lidt den oprindelige. Og den her, der gakkede jeg lige lidt ud i nogle røde farver og så videre. De er altså til salg pt. De ligger også inde på, inde på min webshop. Man kan sige, at denne her video i dag, at det er den 30. marts 2023. Og jeg ved jo godt, at så ligger de her videoer her, de kan jo ligge her i overvis. Så hvis du først ser den her i 2024, så håber jeg, at de her er solgt. Men opskrifterne, de forsvinder ikke, og garnet tror jeg heller ikke forsvinder. Det kan godt være, der sker noget med farvekort og så videre, men jeg er sikker på, at man altid kan finde noget garn, der kan dukke til opskriften. Det skal man i hvert fald ikke være bange for at prøve sig frem i. Og så kan man også sige, at denne her er jo ikke sådan en eller anden lille fin cardigan, der skal sidde sådan helt til. Den her, den passer de fleste. Så hvis garnet er lidt tykkere eller lidt tyndere, så går det nok alt sammen. Ja, tak fordi I kiggede med. Jeg håber som sagt, at I er blevet inspireret og måske får lyst til at se en af mine andre episoder om nogle af alle mine andre opskrifter. Som tiden går, så håber jeg, at der kommer til at ligge rigtig mange videoer med nogle snakke og noget inspiration og lidt information om det, jeg laver. Så ha' det godt. Vi ses. Hej. Salt air and the rust on your door. I never needed anything more. Or whispers of are you sure? Never have I ever before.